I denne her video, der skal vi snakke om skat og investering. Det er noget af det, der fylder allermest hos jer derude, der sidder og investerer selv. I dag der kommer jeg til at bryde det ned for jer, tage det sådan, så alle forhåbentlig kan være med, og så viser jeg også nogle eksempler på, hvordan du kan bruge platformen til at finde ud af, hvad du skal betale i skat af netop det, som du investerer i. Vi skal blandt andet snakke om de forskellige typer af beskatning, der er. Så skal vi snakke om måder at blive beskattet på. Og til sidst, der skal vi også snakke om kontotyper, for det har nemlig også noget at sige i forhold til beskatning. Til sidst, der har jeg taget et punkt med, der hedder spørgsmål, og det er fordi, hvis du sidder med noget, der fylder ud hos dig, så stil endelig dit spørgsmål her i kommentarfeltet, og så vil vi gøre alt, hvad vi kan for at få svaret så hurtigt som muligt. Når vi snakker om beskatning, jamen, så plejer vi at dele det op i to forskellige typer. Vi starter med aktieindkomsten. Man kan sige, at aktieindkomst det er på en måde sit eget lukkede system. Og hvad bliver så beskattet som aktieindkomst? Jamen, som ordet siger, så er det naturligvis aktier. Det er også sådan som tommelfingerregel, at det, der er aktiebaseret, det vil altså sige, at fonde, jamen, de kan enten være aktiebaserede, de kan være obligationsbaserede, og de kan faktisk også være begge dele. Men så går man typisk ind og kigger på, hvor overvægten ligger. Så aktier bliver beskattet som aktieindkomst. Så er der også det, der hedder positivlisten. Og positivlisten, det er en liste, som Skattestyrelsen løbende opdaterer, hvor der altså står alle mulige forskellige typer af investeringsfonde på. Så der kan man gå ind og holde sig opdateret på, om noget bliver beskattet som aktieindkomst. Og udover positivlisten, jamen, så skal du altså også vide, at investeringsforeninger, der er aktiebaserede og som udbetaler udbytte, det bliver altid beskattet som aktieindkomst. Så skal vi også snakke lidt om nogle sådan regler eller tal i forhold til aktieindkomsten. Der er nemlig de her 27 og 42%, som kan være rigtig gode at kende. Det er sådan, at i år 2025, jamen hvis du tjener mere end de her 67.500 kroner, så skal du betale 42% i skat. Tjener du et afkast på under 67.500 kroner, så skal du betale 27% i skat af dit afkast. Den anden type af beskatning, der snakker vi om det, der hedder kapitalindkomst. Og hvor aktieindkomsten, det var lidt mere sådan sit eget lukket system, så er vores kapitalindkomst også afhængig af andre faktorer i vores formue og vores økonomi. Så det vil sige eksempelvis, hvis du har eller ejer en bolig, jamen, så kan det faktisk også gå ind og påvirke din kapitalindkomst. Og hvad bliver så beskattet som kapitalindkomst? Før der slog vi fast, at har man aktiebaserede investeringsforeninger, som udbetaler udbytte, altså distribuerende, så er det aktieindkomst. Det modsatte af distribuerende, det er akkumulerende, altså at de ikke udbetaler udbytte, men at de ligesom lader det her overskud bygge på inde i fonden. Jamen har man en akkumulerende investeringsforening, der ikke er på positivlisten, så bliver den beskattet som kapitalindkomst. Så er der også de fonde og ETF'er, som ellers ikke står på positivlisten. Det er også kapitalindkomst. Og så som hovedreglen var før med aktier, jamen sådan er det også med obligationer, at som hovedregel så obligationer, det er altså beskattet som kapitalindkomst. Endelig, jamen så skal vi også snakke lidt tal her, og det er fordi, at beskatningen på kapitalindkomst, den ligger mellem 30-42%. Og grunden til, at jeg ikke kan være mere nøjagtig, jamen det er altså fordi, at kapitalindkomsten, som sagt, også afhænger af øvrige forhold i din økonomi. Hvis vi skal tage et helt kort eksempel, jamen så kan du faktisk sige, at hvis du har det, der hedder renteudgifter eller bidrag, altså hvis du betaler renter på dit lån i din bolig, lad os sige på 10.000 kroner, og du samtidig får et afkast på noget, der bliver beskattet som kapitalindkomst, altså en positiv kapitalindkomst på dine investeringer på 10.000 kroner, og en negativ kapitalindkomst på 10.000 kroner af det, du skal betale i renter, jamen så går de to ud med hinanden, og du skal betale 0 kroner i skat. Og hvornår skal du så betale din skat? Jamen, når vi snakker om måder at blive beskattet på, der har vi også to typer. Nemlig det, der hedder realisationsbeskatning og det, der hedder lagerbeskatning. Realisationsbeskatning, det kræver, at du realiserer, og det betyder, at man foretager en handling, som eksempelvis et salg af en aktie. Laver du et salg af en aktie, lad os sige den 15. januar, jamen så er det der, din skatteopgørelse bliver lavet. Der går man altså ind og kigger på det regnestykke. Hvad har du købt aktien for? Hvad har du solgt den for? Hvordan ser dit afkast ud? Og så videre. Derfor, jamen selvom den her skatteopgørelse den bliver foretaget den 15. januar, så er det stadig sådan, at det
kommer ind over din årsopgørelse, og derfor kan der jo altså godt gå et års tid, før du skal betale din skat. Men skatteopgørelsen, den bliver lavet den dag, du foretager salget. Så realisationsbeskatning, det har faktisk også noget at gøre med, når du modtager udbytter. Altså igen det der med, at der ligesom sker en handling. Og udbytteskatten, jamen den betaler du altså med det samme. Og hvad bliver så beskattet efter den her realisationsbeskatning? Jamen det er typisk de børsnoterede aktier, og så er det investeringsforeninger, som er aktiebaserede og udbetaler udbytte. Den anden måde, man kan blive beskattet på, det er det, der hedder lagerbeskatning. Og lagerbeskatning, den kender vi måske, eller kender du måske fra visse kontotyper. Det er nemlig sådan, at aktiesparekontoen og vores pensionstyper, de er per default lagerbeskattet. Og hvad bliver så lagerbeskattet? Jamen det er ETF'er, det er fonde, og det er akkumulerende investeringsforeninger. Og lagerbeskatning, jamen der går man omvendt ikke ind og ser, når der ligesom sker en handling, men som vi har vist her på sliden, jamen så er det altså noget, man ligesom gør op årligt. Så hvert år så går vi ind og ser på, hvordan ser lageret ud. Det er den 31.12., der er skæringsdato, og så laver man altså et regnestykke, hvorfra man skal betale sin lagerbeskatning. Men hvordan og hvor meget skal man egentlig betale? Jamen, som jeg nævnte før, så er der den her grænse på 27% og 42%, og det afhænger altså af beløbet, som du får i afkast. I år der er det beløb 67.500 kroner, men løbende der ændrer de her satser sig altså. Så sørg for at holde dig opdateret, hvis du sidder og ser den her video, og vi er ved at gå ud af 2025, så vil jeg formode, at der er kommet opdaterede satser. I år der ligger det altså på 67.500 kroner, og det vil sige, at tjener du mere end det, jamen så skal du op og betale 42% i skat. Har du et afkast på 67.500 kroner eller derunder, jamen så er det altså 27%, du skal betale i skat. Og så står der gange 2 ved ægtefæller, og det er altså fordi, at er du gift, jamen så bliver de her satser forhøjet. Og det er eksempelvis for dig, som investerer for begge jeres penge eller for jeres samlede økonomi, der går man altså ind og får en dobbelt så stor grænse. Men lad os lige tage de her satser en gang for alle. Aktieindkomst, det var altså de her 67.500 kroner. Er du gift og investerer din partner ikke, jamen så har I altså samlet en grænse på 135.000 kroner. 27%, hvis det er under det her beløb, og 42% skal man betale, hvis vi ligger over beløbet. Og som der står her med en lille stjernemarkering, så er tab altså fremførbart. Så har du haft noget tab, så kan du gå ind og modregne det. Og det kommer der også et eksempel på lige om et øjeblik. På aktiesparekontoen, jamen en aktiesparekonto, den er sådan sit eget lukket miljø. Tidligere fortalte jeg, at aktieindkomsten også ligesom var lukket i forhold til kapitalindkomst, som afhænger af vores øvrige økonomi, eksempelvis vores boligsituation. Men aktiesparekontoen, det er sådan helt lukket, så det vil sige, at aktiesparekontoen, den går ikke ind på din årsopgørelse eksempelvis. Det her beløb, det er indskudsgrænsen, så det vil sige, det er så meget, du må indskyde på din aktiesparekonto i år, altså 166.200 kroner. Og afkast, som du har fået på din aktiesparekonto, det skal du betale 17% i afkast af. Af alle pensionstyper, jamen der gælder det, at du skal betale 15,3% i skat. Det er altså den her PAL-skat, så det er altså den laveste skattesats af dem alle. Så kommer vi ned til de her forskellige pensionstyper. Der har vi en aldersopsparing, hvor indskuddet er 9.400 kroner i år, og er du tæt på denne her pensionsalder, har du altså under 7 år tilbage, jamen så er grænsen 61.200 kroner, som du må indskyde årligt. Ratepensionen, der må man skyde 65.500 kroner ind årligt her i 2025, og på livrenten, der er det 60.300 kroner. Så har jeg også taget det, der hedder et personfradrag med, og hvorfor så det? Jamen, det er relevant for dig, der investerer på vegne af et barn. Når vi snakker om depot for mindreårige, så er det nemlig sådan, at hvis barnet ikke bruger det her personfradrag i øvrigt, så særligt relevant for de mindre børn, der ikke har arbejde endnu, jamen så kan du faktisk bruge personfradraget til det afkast, du får på dine investeringer. Her der er det vigtigt at sige, at det gør sig kun gældende på det, der bliver beskattet som kapitalindkomst. Så der skal du altså ind og sørge for, at dine investeringer ikke er på positivlisten, og at de ellers opfylder de her krav, som jeg havde med på den her liste over det, der bliver beskattet som kapitalindkomst. Og så endelig, jamen, så har vi valgt at tage topskattegrænsen med. I år der ligger den på 611.800 kroner.
Så har vi fået alle satserne på plads, og nu synes jeg, at vi skal hoppe videre til at få nogle konkrete regneeksempler, så vi kan se, hvordan det her det egentlig kan se ud i praksis. Vi har været lidt inde på, hvad aktieindkomsten var, og igen, de her eksempler, synes jeg i hvert fald, kan være virkelig rare for ligesom at få det indarbejdet og få det forstået sådan helt rigtigt. Så her har jeg taget nogle eksempler med. Det første eksempel, det går på, at man har fået gevinst på 2 forskellige aktier. Vi kalder dem aktie A og aktie B. Aktie A har vi tjent 20.000, og på aktie B har vi tjent 10.000 kroner. Det giver i alt en aktieindkomst på 30.000 kroner. Så hvor meget skal jeg betale i skat? Jamen det var det med den her grænse på de 67.500 kroner. Den har jeg ikke overskrevet, så det er 27% af hele beløbet, og det vil sige, at jeg skal betale 8.100 kroner i skat i år. Aktieindkomsten, det var altså på årsopgørelsen, så det kommer ligesom til, hvis man ikke har forskudsregistreret, hvis man ikke har den del med, jamen så kommer det ind på ens årsopgørelse. Så tager vi et nyt eksempel, og det er et eksempel, som er for dem, der både har tjent penge, men også har tabt penge. Så 4 aktier er med her, og vi har de samme aktier som fra første eksempel. 2 aktier, man har tjent penge på, og så har vi aktie C og aktie D med, hvor vi har tabt penge. Det giver en aktieindkomst på i alt 4.000 kroner, og igen, vi ligger under de her 67.500 kroner, så det er de 27%, vi regner med. Altså skal man betale 1.080 kroner i skat. Så hopper vi videre, fordi det er sådan, at det ikke blot den gevinst, man får på sine aktier. Det kan også være, hvis det er, at man modtager udbytte. Så vi har en aktie, hvor vi har tjent 70.000 kroner. Det er godt gået. Og så har vi også fået noget udbytte på en anden aktie på 12.000 kroner. Og udbytte, det tæller altså med i aktieindkomsten, så det giver i alt 82.000 kroner. Og nu der kommer vi nemlig over denne her grænse på de 67.500 kroner. Så først så tager jeg 82.000, og så tager jeg de første 67.500 kroner der. Dem skal vi betale 27% af, og for det resterende beløb, der skal vi betale 42% i skat. Regnestykket kan I se her, og det giver altså i alt 24.315 kroner. Så er der et eksempel mere, hvor at vi igen har fået udbytte, og vi har solgt aktier med både gevinst og tab. Jamen som sagt, så de her udbytter, det indgår som aktieindkomst, altså som en aktie, man har solgt med gevinst. Så der er 82.000 kroner plus, og så har vi samtidig solgt en aktie, som vi har haft tab på, med 30.000 kroner. I alt positiv aktieindkomst på 52.000 kroner, og igen, vi ligger under de 67.500 kroner, så vi skal betale 27% i skat, 14.040 kroner. Og nu kommer der noget, som for nogen måske kan virke sådan lidt skørt, men for dig, der sidder derude og synes, at rigtig mange af de her begreber, de stadig er lidt nye, der kan det måske være meget rart. Jeg har nemlig taget sådan en tabel her med omkring investeringsfonde. Helt generelt så de her investeringsfonde, som er fonde, ETF'er og investeringsforeninger, de er i familie med hinanden. Så det vil sige, at når man investerer i dem, så investerer man i flere forskellige selskaber på én gang. Men der er nogle sådan små forskelle, både i forhold til beskatning, som vi lige har været inde på, men også sådan helt rent teknisk, hvordan de egentlig fungerer. Og så hopper vi tilbage til præsentationen, fordi jeg forstår godt, hvis du er ved at være træt nu, og hvor er det bare fedt, at hvis du stadig ser med på det her tidspunkt. Men nu samler vi lige op visuelt. Vi har snakket om, der var forskellige typer af fonde, og det havde betydning for, hvordan de blev beskattet. Så som udgangspunkt, udbyttebetalende fonde, jamen består de af aktier eller obligationer? Det har noget at sige i forhold til, om de er aktieindkomstbeskattet eller kapitalindkomstbeskattet, men udbyttebetalende fonde, de bliver altså beskattet via realisationsbeskatning. Du betaler først din skat den dag, du sælger. På den anden side, der har vi de her akkumulerende fonde, altså dem, der ikke udbetaler udbytte, men hvor værdien ligesom bare bliver bygget op inde i fonden. Og igen, der går man ind og kigger på, jamen er det aktier eller obligationer, som ligesom er det, de primært består af. Aktier, jamen så skal vi ind og se, står de på positivlisten? Hvis de gør det, så er det aktieindkomst. Står de ikke på positivlisten, så er det ned i samme bager som obligationerne og bliver beskattet som kapitalindkomst. Men akkumulerende fonde, de bliver altså lagerbeskattet.
Nu skal vi snakke om de forskellige kontotyper. Fordi ikke nok med, at der er forskellige typer og måder at blive beskattet på, jamen så er der faktisk også forskellige kontotyper, som har noget at sige for, hvordan dine investeringer bliver beskattet. Jeg har taget den her tabel med, og jeg vil lige knytte et par ord til hver af de her kontotyper. Aktiedepotet, det er din basiskonti hos Nordnet. Sådan en skal du have. På et aktiedepot, der kan du blandt andet tilknytte din månedsopsparing, og du har altså som udgangspunkt også frie valgmuligheder. Det vil sige, at der er både investeringer på dit aktiedepot, der kan blive beskattet som aktie- og kapitalindkomst, og måden du kan blive beskattet på, det er altså også både lagerbeskatning og realisationsbeskatning. Skattesatsen på dit aktiedepot ligger derfor mellem 27 og 42%. Og nu bliver det interessant, fordi nu skal vi snakke om aktiesparekontoen. Aktiesparekontoen, det er en meget populær kontotype at investere fra, og det skyldes altså denne her lave beskatning. Det er nemlig sådan, at du kun betaler 17% af det afkast, du har tjent på din aktiesparekonto. Og så er alt det, du investerer i på din aktiesparekonto, det bliver lagerbeskattet. Uanset hvad du ellers lige har lært, eller ellers tænkte, at du vidste, så når det kommer ind på en aktiesparekonto, så er det lagerbeskatning. Sådan er det, så det er bare én regel, og så er det derudad. Men så er der også nogle begrænsninger i, hvad du må investere i fra din aktiesparekonto. Det er nemlig sådan, at det skal være beskattet som aktieindkomst. Så der skal vi ind og kigge. Er det ETF'er, man vælger at gerne vil investere i, så skal man ind og kigge på, om de står inde på Skattestyrelsens positivliste, og ellers danske og udenlandske aktier går også her. Så er det altså også en anden sådan lille ting, men om ikke andet rigtig vigtigt at sige her, at aktiesparekontoen er sit eget helt lukket miljø. Så din aktiesparekonto og de investeringer, du har på den kommer ikke ind på din årsopgørelse. Aktiesparekontoen er sit eget lukket miljø, så der er der en dato, hvor du årligt betaler skat til aktiesparekontoen, og alt det står vi i Nordnet for at beregne og styre og skrive ud til dig. Husk, der skal være penge på din konto. Lige om lidt skal du betale skat på aktiesparekontoen. Vi skal nok sørge for at holde dig i loop på den. Endeligt, jamen, så har jeg valgt at tage pension med, og det er fordi pensionen for det første er helt vildt vigtigt, og desværre noget, som alt for få, synes jeg, tager stilling til. Men pension er altså også det, der er allermest attraktivt, når vi kigger på skattesatser. Det er nemlig sådan, at på alle pensionstyper, der gælder det, at man betaler 15,3% i skat af sit afkast, og de er også lagerbeskattet. En pensionskonto bliver beskattet med det, der hedder PAL-skat, og det betyder altså, at det er også sit eget lukkede miljø, og minder faktisk på rigtig mange måder om en aktiesparekonto. Og så kommer vi altså til dagens aller sidste spørgsmål, nemlig, hvad skal jeg så indberette? Og er du en investor, som investerer i eksempelvis store aktier, der er noteret på de her børser, man kender, det danske C25-indeks, børsen i USA, Nasdaq, S&P 500, alle de her store indeks, jamen så sørger vi i Nordnet for at indberette til skat for dig. Har du spørgsmål? Er der noget, som måske gik for hurtigt, som måske kom lidt for hurtigt over i den her video, så stil endelig dit spørgsmål her, og kom også meget gerne med, hvad du godt kunne lide, og hvor vi måske lige kunne gøre det bedre, så vil jeg rigtig gerne høre det også. Du kan altid læse mere inde på Nordnet Academy. Der har vi gjort vores for at samle op med visuelle eksempler, forklare det med en ordbog, prøve ligesom at gøre det forståeligt, sådan så alle kan være med. Så der kan du også hoppe ind og søge mere viden, hvis du har lyst til det. Tak fordi du så med. Jeg håber, at du blev klogere.